Hej, jeg hedder Alex, og jeg er fra OfficeUp. Det vi gør nemt for dig, det er at finde det helt rette kontor. På vores side, der kan du gå til indledende fremvisninger, så du kan finde ud af, om det er et sted, du vil være glad for at gå på arbejde hver eneste dag. Det gør vi via en kombination af, at du kan se nogle videoer, læse lidt om nogle X-faktorer, men vi bruger også en ny teknologi, der faktisk gør, at du kan gå en tur i lokalerne direkte fra din computer eller telefon. Og det fungerer sådan her. Det her er siden for kontorfællesskabet Femte Sted, og her der er den video, jeg har snakket om. Og hvis man scroller lidt ned, så vil du se, at der er en 360-graders sektion her, hvor man kan trække rundt i billedet for at se sig omkring. Man kan klikke på de enkelte punkter hernede for at navigere rundt. Og så hvis man lige holder musen hernede, så kommer der sådan en dollhouse-funktion ud, hvor du faktisk kan se hele bygningen, rotere den rundt og gå rundt i den. Og på den måde, så kan du hurtigt finde ud af, om et kontor er det helt rette sted for dig. Det var det.